findes en magisk diamant, der kan opfylde et hvert ønske. Ja. Jeg har den. Legenden siger, at ved hver fuldmåne vil den opfylde et ønske. Stakkels også, hvis vi ikke finder skatten, før han kommer. Ja, så bliver der rimelig dårlig stemning. Den magiske diamant. Jeg tror, nogen er kommet os i forkøbet, kaptajn. Hør her, Stump. Jeg hedder Marco. Stumpen Marco. Afsted, fang ham. Nogen må vide, hvor diamanten er. Pinky, i kulderbugten. Hvad? Dig. Hvad fabler du om? Tør ham. Hjælp! Jeg redder dig, Pinky. Kongen af havet, hvem er han? En grummer underfor. Veronica, pas på, hvad du ønsker dig, mit barn. Så hvad vil du ønske? At den her rejse aldrig ender. Der er en konge på havet. I det mindste er vi sammen. Ikke ret længe. De smider dig af. Smid kluden og hop i, du. Ingenting slår et bad på bølgen blå. Det er ellers tak. Vi sejlede vagterien og angrede her i nat. Jeg hører det gammelt rygte. Jeg vil ønske, mine ben var længere. Hvordan slap han væk? Giv mig den store kanon, så kan vi tage det roligt de næste 100. Fyr! Så kan vi tage det roligt de næste 100 år. Hvad er der? Den elendige kaptajn Sabeltand.